Diablo. Hele Sydfyns Radio. Lige rundt om hjørnet er påskeferien, der jo for mange i virkeligheden starter fredag, når arbejdet eller skolen er slut. Og hvad skal man så lave påskeferien? Ja, det skulle gerne være noget påskeagtigt. En af Danmarks fornemmeste ægsamlinger er blevet doneret til Naturama. Ægsamlingen består af 22.221 æg. Og dem er der mulighed for snart at opleve på Naturama. Jeg har nu fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til seniorforsker og udstillingsleder ved Naturama. Det er Thomas Bjørnbo Berg. Velkommen til. Tak skal du have. Og det er jo en imponerende samling. 22.221 æg. Ja, det er det, der står på sedlerne. Jeg har ikke talt efter, men jeg tror på det. Men historien er jo, at I har fået det doneret, eller... Ja, kan du ikke starte med at fortælle, fordi det handlede jo om, at I af omveje havde hørt, at der var en stor samler, som ledte efter et nyt hjem til sin samling. Ja, det er jo sådan, at de her store ægsamlinger, de må jo ikke, de kan jo ikke skifte hænder. De må ikke sælges, så de må ikke sådan doneres til hvem som helst. Og der er det, de naturhistoriske museer kommer ind som en mulig aftager af de her store ægsamlinger. Der havde vi så hørt, at der var en af de ældre ægsamlere, som havde en stor samling. Han var på udkig efter en aftager til. Og så lød vi en lille fugl pippe om, at vi godt kunne være interesseret i det. Og så blev der arrangeret et møde, og vi mødte ham, og vi faldt i god snak, og kemien fungerede, og så gav han grønt lys til, at vi kunne overtage den, og det er vi selvfølgelig fantastisk glade af. Og man forstår jo godt, at han har været omhyggelig med det her, for det er jo noget, han har brugt det hele sit liv på. Jeg skulle til at sige, at vi kan godt sige, hvem han er. Han hedder Henrik, og har jo altså siden var knægt, skulle jeg til at sige, samlet æg. Ja, han lærte en særling, en harbo, som boede lidt for sig selv ude på landet, at kende, da han var 12 år. Og de blev gode venner, og Henrik Lemvig, han var så ude og samle æg sammen med harbo. Fik sådan naturen ind under huden sammen med ham, og blev fascineret af de her æg. Og samlingen her er jo startet helt tilbage af Harbo, hvis nok på Møn, ikke? Tilbage i 1917. Ja, altså af omvejen nåede han så til Møn, men han startede sin samling i 1917, så selve samlingen, den runder 100 år i år. Og så er der jo en masse lovmæssigt med det her, det skulle jeg sige, det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at en del af den her samling, ja, der var tidligere nogle af de der, altså æg, som er ulovlige, nemlig dem, der er indsamlet, altså stjålet fra redderne, fra vildfugle efter 1972, ikke? Ja, man kan sige, at uanset hvornår, når man tog æggene fra redderne, så stjal man dem jo, kan man sige, fra fuglene. Det blev ulovligt i 1972, og efter den tid, der skulle man også anmelde sin ægsamling, og den skulle registreres, man skulle anmelde den til Naturstyrelsen, og så derefter kunne man så have den lovligt opbevaret. Men altså, der er nogen, der fortsætter samlingen. Men altså, normalt når man hører om, så hvis rejseholdet kommer ind i sagen, eller er det noget virkeligt, så er det jo fordi, det handler om våben eller narko eller sådan noget. Men der har faktisk været drama omkring den her samling i sin tid. Jeg ved, du kan historien om at rejseholdet, en dag han kommer hjem, så holder rejseholdet ude foran. Ja, det fortæller Henrik Lemvig mig så, at en dag, da han kommer hjem, så holder der en taxa, og hele rejseholdet er på besøg derinde, og de skal så registrere, fotografere og eventuelt også beslaglægge, og de finder så i alt 256 kuld, det vil sige så, det er cirka 1000 æg måske, som er ulovligt indsamlet, og de bliver så konfiskeret. Men som Henrik fortæller, så tror jeg ikke, de havde gjort så forestilling om, hvor lang tid det tager at registrere 22.000 æg. Så de måtte sende taxaen videre. Ja, men de var en taxa, som holdt udenfor og ventede. Ja. Og han siger til dem, at den der taxa, den må jeg nok hellere lade køre, fordi det bliver en dyr affære. De var der i 7 stive timer og kiggede på æg, så de var blå i hovedet. Ja. Og det synes jeg måske også fortæller noget om ægsamlere og deres kærlighed til samlingen, fordi han tilbyder jo så, efter de har generet ham og roet i hans samling, så tilbyder han jo nu, da taxaen har kørt det, så vil han da godt lige transportere dem og æggene tilbage til Kulturhistorisk Museum. Ja, fordi at, det er jo sådan, at sådan nogle æg der, de skal jo, håndteres stille og roligt, og han, selvom han så skulle afgive de her til politiet, så var han jo... Han var jo meget ops på, at de skulle blive behandlet ordentligt, så... Og sådan var det også, da du skulle hente samlingen. Det gjorde du i december. Det skal vi høre lidt mere om lige om lidt. Men først er det Rihanna og Drake. Nu er klokken blevet 11 minutter over 8. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Anja, Grand Prix-vinderen her med Where I Am.
Klokken er blevet 21 minutter over 8. Jeg får også besøg her i studiet af seniorforsker og udstillingsleder ved Naturama. Det er Thomas Bjørnbo Berg. Må vi i den her forbindelse kalde dig ekspert? Eller, ej. Vi har talt om det hele morgen på redaktionen. Nu kom den alligevel. Undskyld. Det handler om den her fine ægsamling. 22.221 æg, som I jo altså har fået doneret af Henrik Lemvig. Og jeg skal lige sige, at der bliver mulighed for snart i øvrigt at komme ned og se for udstillingen, jo, hvor den oprindelige samler jo altså også er til stede og kan svare på spørgsmål. Men I mødtes med Henrik og blev enige om, at det var en god idé at have ægsamlingen til Naturama. Men så er der et stykke fra bare at sidde og snakke om det ved skrivebordet, og så til at få flyttet 22.221 æg. Det var dig, der stod for det i december. Ja, vi skulle jo have en dato i kalenderen, så vidt jeg husker, var det den 17. december, at jeg lejede en stor kasseovn og kørte over. Og så lød jeg Henrik være pakmester, fordi han havde altså kørt rundt med æg før. Så jeg tænkte, nu overlader det til specialisten, og jeg vil sige, altså, at specialist i at kende æg og fugleæg, det er de der ægsamlere, det må jeg tage den af for. Men vi skulle så bære alle de her kasser ud, og der var rigtig, rigtig mange skuffer, lå de for sådan nogle gamle skuffedejer og så videre. Og så, men alle skufferne skulle ud og stables oven på hinanden, ikke i skuffedejerne, men altså skufferne oven på hinanden ude i kasseovnen. Og vi blev bare ved med at slæbe ud ind til alle de der 22.221 æg var i kassevognen. Og så skulle jeg ellers køre afsted tilbage til Naturama samme aften der. Hvad er det ligesom at køre på sådan noget nitroglycerin? Jeg kan love dig for, at man har sådan en eller anden fornemmelse af, at når man kører ud på motorvejen, så er det jo dejligt, blød og fin hele vejen, men der er mange bump på en motorvej, kan jeg godt love dig for. Jeg har aldrig holdt så stor afstand til den forkørende bil. Så, men jeg nåede frem, og der var ikke et eneste æg, der var gået sted. Sådan! Ja, det var godt. Ja, jeg var meget stolt. Men et er jo, skulle jeg til at sige, at I nu har fået ægene, så skal de jo også sættes op og præsenteres for publikum. Ja, det er jo klart, synes jeg, for når nu alle de her mange flotte æg, og de er flotte, upåagtet at de er blevet røvet, havde jeg nær sagt, fra fuglene, så er det jo blevet en del af vores fælles naturarv, og det skal vi jo selvfølgelig alle sammen have mulighed for at se. Så vi har udstillet cirka rundt regnet 40% af dem, så der er en 8.000 æg, gætter jeg på. Vi har ikke talt dem endnu, men det er folk velkommen til at komme ned og tælle. Og historien er jo, at der faktisk har været en lidt kontroversiel udstilling, det her. Der er nogen, der mener, at de i virkeligheden ikke rigtig kan tillade jer at lave den her udstilling. Det skal lidt mere om lige om lidt, hvis jeg lige må holde dig. For inden da er der her musik for Kungs. Det her er This Girl. Nu klokken 23 minutter over 8. Kungens her med This Girl. Klokken er blevet 8:54. På fredag er det startskuddet på påskeferien for rigtig mange. Og hvad ville være mere passende end at se en af Danmarks allerflotteste ægsamlinger? Den består af 22.221 æg, og den kan opleves faktisk helt frem til den 14. maj på Naturama i Svendborg. Og jeg har besøg her i studiet af seniorforsker og udstillingsleder. Det er Thomas Bjørnbo Berg. Og nu talte vi om før det her med, at den er udstillet nu, I har fået samlingen, men det er blandt nogen lidt kontroversielt. Der er nogen, der mener, at I virkelig kunne I ikke rigtig tillade jer at lave den her udstilling. Ja, og det er jo klart, det sender sindene i kog, når man går ud og tager æg. Og der er jo også nogle af de her fuglearter, som er stærkt truede, og måske det kan være, der er en enkelt eller to par i Danmark, og så er det jo trist at miste et helt års kuld ved at man går ud og tager sådan nogle æg der. Så det har virkelig sat sindene i kog. Og der er nogen, der så synes, at en ting er, at viser æg, men at det så også er en, som er blevet straffet for at have røvet æggene på den måde. Det synes de er for meget. Men der må jeg sige, at det er en lovlig samling, vi har fået. Nu er det vores allesammens naturarv, og vi er sat i verden til at passe på den. Så, ja, hvis man ikke skulle kunne vise det på Naturama, hvor skulle man så kunne vise det? Ja, det er et godt spørgsmål. Og hvad skulle man ellers? Ja. Men altså sådan en samling som den her, der, altså, den er jo opstået over mange, mange år. Vi fortalte om den, at den er jo faktisk tilbage altså, for 100 år siden, 1917. Jeg ved, at der er mulighed for at komme og gøre det til en oplevelse, og altså og blandt andet møde Henrik Lemvig, men jo altså også fortalt med dem fra Kerteminde Museet, som har været med til at lave den her udstilling. Ja, fordi det var jo lidt interessant, synes jeg, at vi havde muligheden for at slå pjalterne sammen med en af Fyns store malere, Johannes Larsen. Og der har museet i Kerteminde, Johannes Larsen Museet, været meget interesseret i at
at stille billeder til rådighed. Så vi har lånt en fin stribe af Johannes Larsens fugletegninger og studier, som vi så viser sammen med æggene. Og hvornår er det, der er mulighed for at komme og opleve Henrik Lemvig og museumsinspektøren? Ja, Henrik Lemvig og Christian fra Johannes Larsens Museet er der på lørdag fra kl. 11 til 15. Og jeg skal sige, det er altså ikke sådan et fordårligt oplæg. De er der bare, altså, og går til hånden, skulle jeg til at sige, så kan man spørge dem om ting, hvis man siger, ej, hvordan er det? Og... Ja, fordi vi har jo en god fornemmelse af, at folk godt kan lide at komme ned og få sådan en personlig oplevelse, og det kan man i den grad få sammen med Henrik Lemvig her på lørdag, og så kan man jo altid tage en lille påskebrunch i caféen. Jeg er altså rigtig glad for, at du tog dig tid til at komme her i dag, og ja, så er der jo ikke andet at sige, at det her er indtil videre noget af det bedste, jeg har set på et bud på sådan en vaskeægte påskeaktivitet. Helt enig. Tak for besøget. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.